Klasse. Jeg er i tvivl om, du skulle med, men Ej, jeg havde jo sagt det. Det går. Er fri spark der, eller hvad? De står meget sammen herovre. Bare spille den rundt, så er vi fri herovre. Helt op. Så er der også, der ikke er sådan. Mange minutter har spillet. Dem her. Og så får de bolden op i Det er der med at slå ud med armene. Den kommer over i begge to. Bag dig, Firat! Der er nok bare noget juks. Hårdryk. Ja, han er væk. Hvad? Nu kommer der snart gult hårdt. Tak for det, man! Den er bare direkte rød! Jeg er pisse. Jeg kigger alle sammen, der må kigge. Ej! Ej, der er altid 10 minutter. Du skal faktisk helt op i Danmarks... Nej! What the fuck, man? Sådan. Ja, den er god! Prik. Hvor er det en ninja? Skud! Ulle. Nu er vi tabt med penge ind der. Til en rystet samtur. Vi ser, om I synes, det er dumt gul. Imod! Jimmy! Det er godt, det er så koldt. Kom med,
Skyd køle. Jeg tænker også, fordi C5 de har bare gennem, normalt så er der ikke så mange hold i C5-puljerne. Altså, der er færre hold, end der er for eksempel i C4 og Jylland og sådan noget. Så de får færre gamper. Så jeg tænker, det var en god mulighed for lige at få en ekstra go. Nej. Prik! Godt, Jimmy! Den får vi! Men altså, jeg har prøvet det at være. Jeg har sådan noget smag. Det er også tage den. Kom så. Kom nu. Hvor er sådan, der ikke er nogen. Sådan rammer målet. Hvorfor er vi alle ude? Står de simpelthen og diskuterer, hvorfor, Mark? Kom så, Olle. Kom nu. Mere. Er det ikke cigaret? Olle, Olle går. Ja. Åh? Godt. Kom nu, drenge! Drenge, kom mere frem, sagde det, mand. Så gå! Nej, kan den da! Nej! Hey. Nej, det gør jeg. Kom, bold! God bold. Ja, hak nu bare. Hvad siger Jimmy? Hey, Manor! Den stod i herinde, folk er ude. Ja, det er okay! Kom igen! Ja, kom nu! Kom igen. Godt kom her, Oliver. Ikke lavet ud. Kom, Jimmy. Du er med her, Jimmy. Kom nu, det er jeres. Kom nu, drenge. Ud af. Ind i boksen. Sådan. Nej. Godt, Jimmy. Kom nu. Skal jeg Jimmy. Kom nu. Hvorfor er det keeper? Ja! Så er der bajer i aften også. Var det Hedegaard? Det er fucking godt, Jimmy! Stærk! Jimmy! Godt, Jimmy! Jeg står tæt på.